Ja, tak. Jeg hedder Carsten Fjordberg, kommer fra COVI, hvor jeg er sektionsleder, sidder i en afdeling for vand og naturen. Og vores tema her har jeg fået en 5-6 minutter lige til at sætte nogle rammer og i tale sætte grundvand og grundvandsproblematikken i den her kontekst i dag i forhold til nyt klima og nye muligheder. Jeg vil starte med at referere til et kortlægningsarbejde, som Region Midt har sat i gang i forbindelse med vækst- og udviklingsstrategi 15-30, hvor et af emnerne, man har kigget lidt på i en underliggende analyse af den her grundvandsressource, en kortlæggende analyse af 22 forskellige interessenter, der alle har interesser i grundvandet. Og I kan se, det er jo både forsyninger og kommuner, det er industrien, det er forskningsinstitutioner, en bred repræsentation af alle, der egentlig har en interesse i grundvandsressourcen. Dansk Naturfredningsforening er også repræsenteret. Alle er egentlig med. Vi har interviewet dem, vi har holdt en workshop, vi har ligesom prøvet at ryste posen for, hvad er det egentlig, som er på spil blandt alle de her interessenter. Det kan man koge ned til de her hovedbudskaber, hvor man kan sige, at i forhold til mængden grundlæggende, så er der enighed om, at man tror på, at der er nok vand. Der er nok vand til os her i Danmark. Kigger vi på kvalitet, så er det sådan, jamen der er nogle problemer med nogle kvaliteter. Nogle steder, der er enkelte boringer, der bliver lukket, men der er en optimisme og tro på, at kvalitetsproblemerne, det er noget, vi egentlig kan løse. Når man kigger på myndighederne, og det er så igen 22 forskellige interessenter, der ligesom har sagt, hvad der er op og ned, der siger man, der er altså en udfordring, der er problemer med myndighederne. De strukturer, de sammenhænge, de love bekendtgørelser, der egentlig gør det svært for myndighedsarbejdet. Industrien, kort budskab, det er, der er et potentiale. Landbruget, der er udfordringer og problemstillinger, og der er brug for en eller anden form for en nytænkning, men der er også et forum og et møde, hvor der begynder at være et perspektiv fremadrettet. Et hovedbudskab for byudviklingen, jamen det er, her er der også udfordringer, men der er eventuelt også begrænsninger i forhold til grundvand og grundvandsressourcer, når vi kigger på byudviklingen. Det kommer vi tilbage til. Og kigger vi på overskriften klimaforandringer, jamen så er det et faktum, at det påvirker vandets kredsløb. Hvor at samtidig ser vi det på havvind, men vi ser faktisk også grundvand. Når man går ind og kigger i klimatilpasningsplanen, så vil I se, at grundvandet er en reel trussel i 2050, i og med, at vores grundvand flere steder faktisk er på vej opad. Så det er endnu en klimatrussel. De her hovedbudskaber, og det vil jeg så ikke gøre noget videre ud af, kan man koge ned i forhold til nogle enkelte fokuspunkter, men jeg vil i hvert fald sige, i forhold til den her mængde, ja, det kan godt være, at der er nok af den, men den er altså varieret over, når vi kigger på Region Midt. I forhold til Aarhus, med den bytilvækst, der er, og de mange mennesker, så er det faktisk en udfordring med nok vand. Kigger vi ligger vækst på hjemme i Holstebro, hvis man ikke pumpede derude, så vil faktisk en del af midtbyen ligge under vand. Så der er en stor variation i forhold til den her mængde. Myndigheder og byudvikling, men altså det her grundvandsbeskyttelsesområde tæt ved byerne, jamen det er faktisk en problemstilling, og hvis man går ned og kigger i det i forhold til det, der hedder retningslinje 40-41 i vandplaner, så er det en udfordring lige nu. Hvad gør vi med byudvikling i det, der hedder NFI og USD'er? Klimaudviklingen, jamen de her klimatilpasningsplaner, det viser, at der er en stor lokal variation. Det er lige så vel som med skybrud. Vi ved ikke, hvor det skybrud det egentlig falder. Det er altid lokalt, og det er det også i forhold til de her variationer, vi egentlig ser i klimatilpasningsplaner. Så hvis det sådan ligesom det var den her analyse, der egentlig er lavet med de her forskellige interessenter, I har fået nogle hovedbudskaber, der ligesom tegner nogle render, så vil jeg ligesom prøve at tage 2 cases og eksempler frem. Her i forhold til byudvikling, et byudviklingsprojekt, og her er vi i Aarhus, hvor det er et lille område her, perspektivområde, der er kredset ind her 200 hektar, hvor en privat developer, Jørgen Sækker, sidder og ønsker at lave et byudviklingsprojekt. Men hvor man har arbejdet igennem mange år med det, der hedder intelligent vandhåndtering, altså hvor at regnvandet ikke opfattes som et problem, men som værdi. Altså hele mindset er faktisk vendt. Vi kigger på landskabsbaseret afvanding, det vil sige, at vi som udgangspunkt ikke skal have noget i rør. Et rør er altid dimensioneret i forhold til, at der kommer en hændelse, som det ikke kan tage, og så får vi oversvømmelse. Vi vil aflevere, der er en mission om, at man afleverer vandet i en kvalitet og i en mængde, som både tilgodesker vores vandløb, men også vores grundvand. Vi arbejder faktuelt i det her projekt på, hvordan kan vi egentlig imødekomme de her visioner. Samtidig er missionen simpelthen at genbruge det her regnvand. Vi siger godt nok, at der er masser af vand i regionen her i Aarhus, og det er en udfordring, men det giver jo ikke mening, at vi kan gå ud på toilettet, der rykker rent drikkevand ud, sådan rent moralsk og etisk. Så ved jeg godt, at vi har meget vand mange steder, men det er en dagsorden, og specielt når man kigger på eksporteventyr og andet, jamen så er det måske her, man skulle lave nogle pilotprojekter for en til at have demonstrationer herhjemme.
Lige så vel i det her byudviklingsprojekt, der er det tænkt, og der er det planlagt, og vi sidder og projekterer nu, at når skybruddet kommer, så bruger vi faktisk vejene og infrastrukturen i forhold til at få vand fra det ene sted til det andet sted via vejene. Det vil sige, at alt vandhåndtering er sammentænkt med vejene, altså alle de her intelligente løsninger. Så det var ligesom byudvikling og de perspektiver og visioner, der egentlig er der, som vi gerne vil tage med videre til debatten efterfølgende. Går vi uden for byerne, og egentlig kigger på landet, i forhold til en overskrift, der hedder her, vandet holdes tilbage på landet. Når vi ser oversvømmelser i byerne tit, så er det jo en sammenstilling med, at vi har mere og mere befæstet areal, der skal håndtere mere og mere vand. Men ofte har vi jo også vandløb, der ligger bag ved byerne, hvor mere og mere vand kommer fra oplandet ned igennem byerne og er medvirkende til de her oversvømmelser. Vandløb, det har jo i henhold til vandløbsloven et krav til de miljømæssige forhold og de afstrømningsmæssige forhold. 2 krav, som faktisk konflikter ofte. I dag jamen, der laver vi jo masser af grødeskæring i de her vandløbsplanter, som en sag, fordi vi ønsker, at der skal være en bedre afstrømning i vandløbet, så drænen virker ordentligt på markerne, så at de en sag kan produceres. Hvis vi nu går ind og siger, jamen fremadrettet, kunne man begynde at ændre den her drift ved at sige, at hvis vi ophører med grødeskæring, konsekvensen det vil faktisk være en reduceret dræning af vores arealer. Det betyder vådere og mere oversvømmede marker. De vil komme til at se ud sådan her ofte og ofte. Der er problemstilling udfordring i forhold til landmand og landbrug, for det er hans produktionsland, det er hans arealer. Der er en hel forretning koblet op på det, som man også skal forholde sig til. Men i hvert fald, når vi kan holde vandet tilbage i oplandet, så får vi en større potentiel grundvandsdannelse derovre. Men samtidig får vi, at det her mindre vand nedstrøms i byerne egentlig kan holdes tilbage i oplandet på markerne, og ikke forårsage de her medforårsagende til oversvømmelse nedstrøms i byerne. Så vi har været i byerne i forhold til byudvikling, vi har været ude i landet i forhold til de muligheder. Så det vi egentlig kaster op nu, det er bolde forslag til, jamen, giver de mening, er de realistiske, eller hvad skal der egentlig tage til? Så hvis vi har et faktum om, at vand, det forvaltes reguleres i dag i rigtig mange forskellige love, bekendtgørelser, vejledninger og planer. Vi har et hav af planer og vejledning for vand. Vand er et dynamisk kredsløb, der hænger sammen. Det er en helhed. Det er en udfordring i Danmark i dag, at det er i et lovkompleks, der er så sektoropdelt, og ikke respekterer vandets frie dynamiske bevægelser, som der står nedenunder. Så spørgsmålet er, tænker vi egentlig at nok i helheder, eller er de her mange love og planer egentlig en barriere for vores udvikling, innovation og intelligente løsninger? Jeg har peget på nogle af det, både på det åbne land og i byerne. Så i forhold til vores debat kan vi sige, jamen, tænker vi nok i de her helheder? Vi kan stille os spørgsmål. Altså, kan vi egentlig udvikle den her grundvandsvenlige by, der kan forenes med drikkevandsvenlige? Kan vi egentlig lave byer i dag, hvor vi siger, at det drikkevand, der ligger nedenunder, hvis vi tænker os om at lave intelligente løsninger, jamen kan vi så egentlig at gøre det? Fordi det gør vi ikke i dag. Det er blandt andet den by, vi kiggede på før, der hedder Nye, der skal ligge udenfor. Og den andet spørgsmål, jamen, så skal vi til at nytænke den her dynamik i forhold til vandløbsvedligeholdelsen. En til at sige, at vi bliver nødt til at opgive nogle af de her ådage, som er landbrugsland, som ligger forkert i forhold til naturens naturlige cyklus, men hvor man eventuelt vil ændre vandløbsvedligeholdelse, og så vil ind og kigge i vandløbsloven og det ene og det andet, kan begynde at påvirke vandets kredsløb i en dynamik, som får til klimatilpasning og drikkevand har nogle positive konsekvenser, men også respekt for landbruget og har nogle store udfordringer for, hvordan håndterer man indtag igen. Så det var sådan en kort introduktion i forhold til grundvand og grundvandsbeskyttelse inden forskellige perspektiver, både i byen og i forhold til oplandet, og som ligesom skulle være oplæg til debat og dialog.